Were you going down? Hvordan? Jeg disabler den så bare. Det er godt. Ej, det er løgn. Oh my god. Ej, det er løgn. What's in my ass? Our free instant Little City. Ah, eller Ej, det er ikke det han siger. Han siger Sydney Sweeney. Nej! Wallahi! Ej! Det kan man da! Det er så slå mig! Det kan slå mig ned! Det er ikke fair! Fra min balls generator min sperm, for at det kommer ud af min dæk. I want that to be no delay. I was instant, like, det er noget ikke engang kom ud af min penis, just there on the ground. Yo, Simon? Yo. Might wanna come over tonight. Hvad? My parents are home alone. I'm home alone. Hvad parents are home alone? Nadia, har du tid den 14. Nej, jeg skal på date med Dion. Jeg sagde Dion. Jamen, jeg er på date med mit toilet. Finger. Ups. Hvorfor er det den sang, vi blev op igen? Igen. Det er din søster kan ikke også sang den i den der fucking hytte. Hvad? Ja. I den der fucking hytte, der gik min søster også bare rundt og sang det der. Hytte? What kind of hytte are you having? I Sverige, for helvede. Sverige? Tror du det kunne være? Two lock can open the door. Okay, Poe, kiss me.